Velkommen til video nummer 2 om termodynamik på kemi A. Den her video den skal handle om entalpi, og hvordan entalpi er forbundet med eksoterme og endoterme reaktioner, samt hvordan man beregner entalpien. Så eksoterme og endoterme reaktioner er noget, jeg har introduceret før i sin egen selvstændige video, og sådan the basics af det, det var, at når man havde en reaktion, så ville den altid enten være endoterm eller eksoterm, og når man havde ligevægte, så var det ligesom hver sin retning, var hver sin type. Og en endoterm reaktion var jo, at når reaktionen skete, så blev der ligesom optaget varme, mens at den eksoterm var, at der blev afgivet varme. Og det kunne man så måle, hvis man ligesom kiggede i omgivelserne, for så ville der være en temperaturændring der. Og det koncept, det vil vi gerne prøve at introducere ind i vores termodynamiske koncepter, hvor vi i sidste video snakkede om, at et system, det havde en indre energi, og den kunne forandres ved enten at lave noget varmeudveksling eller arbejdsudveksling med omgivelserne. Lad os prøve at undersøge det her ved at kigge på et eksempel, og lad os tage sublimationen af carbonhydrid, og lad os lade det foregå i en ballon. Så sublimationen af et stof, det er bare, hvor det går fra fast form til gasform, og i det her tilfælde, der vil det være en endoterm proces, og vi kigger bare i den ene retning her. Det betyder jo, at vores CO2 ligesom starter med at være på sådan en fast form og være rimelig kompakt til at fylde forholdsvis meget, når det kommer på gasform. Og lader vi det foregå ind i en ballon, så vil det jo sige, at ballonen ligesom bliver pustet mere op, når reaktionen den forløber. Det smarte ved det der også, at så kan vi sige, at vores tryk det er nærmest konstant, fordi sådan en ballon jo lige præcis skal udvide sig på den måde. Det er ikke sådan totalt perfekt konstant, men det er rimelig godt til vores approximation. Og det er meget smart, fordi rigtig mange kemiske reaktioner de foregår ved konstant tryk. Hvis vi så prøver at tænke over det her, så kan vi jo sige, jamen hvis reaktionen her er endoterm, så betyder det jo, at systemet det ligesom optager varme fra omgivelserne, så der strømmer ligesom varme ind i ballonen, og der kommer mere indre energi på den måde. Så det betyder altså, at vores varme vil være positiv, jævnfør den definition, jeg også havde i sidste video. Det var jo definitionsspørgsmål, hvilken vej man ligesom kiggede på det her. Kigger vi til gengæld på arbejdet, så kan vi sige, at i og med at ballonen udvider sig, så bliver der jo i virkeligheden sådan sprøjtet energi ud af systemet ved den her reaktion, den sker, og det betyder, at vores arbejde det vil være negativt. Så med de ting på plads, så kan vi lige prøve at kigge på vores indre energiligning her, og så kunne vi prøve at forestille os, at vi gerne måske vil isolere varmen her, for det var jo ligesom noget af det, som det mindede om, vi skulle hen til med det eksoterme og endoterme. Ikke? Og det er jo rimelig nemt, så vi kan bare trække arbejdet herfra på begge sider, så får vi vores varme her på den her måde. Vores arbejde i det her tilfælde, det vil jo bare være den volumeudvidelse, ballonen laver. Det er ligesom det eneste arbejde, der sker i den her reaktion. Og fra fysik, der er ligesom defineret, hvordan man regner ud, hvad arbejde i sådan et tilfælde er. Det er bare at tage trykket og gange med den volumeforandring, der ligesom er. Og så er der ligesom et minus her, for det kom så af den definition, vi havde, at det ligesom var vores system, der udførte arbejde på omgivelserne. Så ligningen her, det bliver rimelig simpelt. Minus og minus, det giver jo plus, når man ligesom ganger dem sammen. Og så får man i virkeligheden, at vores ligning ser sådan her ud. Og det kan jo virke til at være sådan rimelig nonchalant, men det viser sig, at det her det bliver utrolig handy, så det her det har fået sit eget navn. Så varmeforandringen, der sker ved konstant tryk, det kalder vi altså i termodynamikken for entalpiændringen delta H. Delta for ændringen, og entalpien det er så H'et, så det vil sige, at det er ligesom definitionen her. Man kan selvfølgelig også godt bare definere, hvad entalpien er, men det er ikke særlig brugt. Det er oftest forandringerne, vi kigger på. Så med entalpien her, der er det meget ofte, at man gerne vil regne på den forandring, der sker, når man laver en reaktion. Og for at gøre det meningsfuldt, er vi nødt til at, ligesom at definere noget på vores skala, og det vil vi definere, det er hvordan vi måler, og hvad nulpunktet er. Og det her med nulpunktet, det er faktisk en meget typisk ting. Det gør man også ved vores temperaturskala. Der har vi jo vedtaget for eksempel, at 0 Celsius, det er ligesom der, hvor vand smelter ved atmosfærisk tryk. Og så lidt i nyere tid, der har man defineret det ud for Boltzmann-konstanten. Men pyt nu med det. Så det vil sige, at entalpien her skal vi også snakke om. Så udgangspunktet for alle entalpimålinger, det er, at vi siger, at vi måler dem ved et bars tryk, og så måler man på et mol af stoffet, eller en bar af stoffet. Det kalder man for standardtilstanden af målinger. Og det indikerer man typisk ved at skrive sådan et symbol, der enten kan se sådan her ud, eller være sådan en slags gradetegn ved ens entalpi. Så man skriver H, den her gradetegn. Så det er standardentalpien. Og nulpunktet for vores entalpi, det vil være, at vi kigger på grundstofferne i deres mest stabile form, eller hvis vi arbejder med ioner, så er det hydronen, der ligesom vil være nulpunktet. Så det vil sige, at standardentalpien for
Dioxygen, den er 0, for det er den mest stabile måde, man kan have oxygen på. Standardentalpien for grafit, den er også 0, for det er den mest stabile måde, man kan have carbon på. Mens at standardentalpien for diamanter, den er ikke 0. Så grafit er sådan set mere stabil end diamanter, så diamonds don't last forever. Og for eksempel så for H2, så er det jo ikke et grundstof, så derfor så er standardentalpien altså heller ikke 0 der. Så det var lidt eksempler på det. Og når man slår op, hvad entalpien er, for det gør man typisk i sådan en fin blå databog, så vil man kunne bemærke, at der står også en temperatur, det ligesom er angivet ved. Og det er nærmest altid 25 grader, så i virkeligheden så kunne man skrive, at det er standardtilstanden ved 25 grader. Men det her med at skrive, at det er ved 25 grader, det er faktisk så udbredt en ting, at det nærmest er helt trivielt og noget, man ret ofte glemmer faktisk at gøre. Men det er i princippet sådan set lidt vigtigt, for der er en temperaturvariation, hvis man undersøger det i dybden. Og med standarderne på plads, så er vi klar til at regne, og vi starter med et throwback til sidste video, for der fik vi introduceret, hvad en tilstandsfunktion var, og entalpien, det er en tilstandsfunktion. Og det betød jo, at det var lige meget, når man skulle regne forandringen, hvad der skete undervejs i forandringen. Det eneste, der var vigtigt, det var, hvor man startede og hvor man sluttede. Og det er jo ret handy, når vi har et reaktionsskema, for der skriver vi jo bare op, hvad man starter og slutter med. Så det vil sige, vi starter med, når man har sådan en reaktion som den her, at slå op, hvad er standardentalpierne for vores stoffer her ved 25 grader. Det kan man gøre i en bog eller på internettet. Så dem slår man op. OK. Når man så skal regne ud, hvad entalpiforandringen er for den her reaktion, så tager man altså bare slutværdierne og minuser med startværdierne, altså noget like det her. Så for vores reaktion her, der har vi jo bare en reaktant og et produkt, så det er rimelig nemt. Så det vil sige, det kan vi indsætte sådan her, regne ud. Så det vil sige, at vores entalpiforandring, den vil være 33,9 kilojoule per mol ved en standardreaktion som den her. Det siger jo intet om, sådan, hvis man har en bestemt mængde, 2 mol eller 3 gram, eller hvor meget man nu har noget CO2, men det kan man jo så regne ud, hvis man har de specifikke mængder. Så det her, det er standardforandringen ved 25 grader i princippet. Og det nice ved det her, det er, at vi nu kan se, at der er en connection mellem, at vores reaktion her havde vi fået videre endoterm, og vi kan se, at der ligesom kommer en positiv forandring i entalpien. For det betød jo, at der gik varme ind i systemet fra omgivelserne. Så det vil sige, at der er altså en lige sammenhæng mellem, at endoterme reaktioner vil altid have en entalpiforandring, som er positiv, og eksoterme reaktioner vil altid have en entalpiforandring, som er negativ. Jeg vil også gerne lige vise med et eksempel, hvordan det her med, at vores entalpiforandringer af tilstandsfunktioner rent faktisk spiller. Fordi vi kan jo prøve at forestille os, at den her reaktion, vi har, foregår i flere trin, at der er en reaktionsmekanisme, og vi kan jo bare foreslå en, som er lidt random. Og det kunne være den her, hvis vi siger, at når den her reaktion sker, så bliver CO2 ligesom brudt op til ren carbon og ren oxygen, og så kobler det sammen igen og laver CO2 på gasform. Det er nok ikke en særlig sandsynlig mekanisme, men den er ligesom legit på den måde, at mellemprodukterne her, de ligesom bliver dannet og forsvinder. Så det er jo sådan set okay, sådan rent teoretisk i hvert fald. Godt, hvis vi nu havde sådan to trin, så kunne vi jo prøve at regne entalpiforandring ud i hver af de to trin. Det vil man selvfølgelig gøre ved samme form. Man tager produkterne og minus reaktanterne for de to trin, og de er jo så bare lidt forskellige i de her to tilfælde. Og når man så ligesom har regnet det ud, så kan man jo sige, jamen hvis det her det ligesom er to trin, så må entalpiforandringen for hele reaktionen jo bare være at lægge de her to sammen. Okay, det kan vi jo bare gøre. Så etteren og toeren lagt sammen. Og så kan man jo notere sig den pointe, at de her mellemprodukter med gult, de bliver jo ligesom lagt til fra den første og bliver trukket fra i den anden. Som er andre ord, så står der sådan set bare det tilbage præcis, som vi havde før. Så det er sådan, at tilstandsfunktioner virker. Og det koncept sådan med tilstandsfunktioner, særligt for entalpiforandringer, det har sådan lige også sit eget navn, men det er også omtalt som Hess lov. Men det er sådan set bare tilstandsfunktionskonceptet om igen. Det sidste lige en lille svanesang om temperaturafhængighed. Fordi når man møder termodynamik og dermed entalpier for første gang, og det gør man typisk i gymnasiet, så er det meget sjældent, man forholder sig til, at de her standardentalpier og dermed standardforandringer i entalpierne, de er temperaturafhængige. Så man laver dybest set den her ligning, at man siger, jamen okay, standardentalpien, det er bare den, vi finder ved 25 grader. Og det går sådan set også ved langt de fleste reaktioner, så længe at temperaturen ikke forandrer sig for meget, og det er nogle bestemte typer reaktioner, så er det sådan set helt okay, at man får mega rimelige resultater af at kunne gøre det.
Hvis man gerne vil sådan arbejde med højere præcision, så kan man lave sig det trick om muligt, at man kan sige, at den reaktion, man laver, der kan man bare sørge for, at start- og sluttemperaturen ligesom er det samme, når man laver sine målinger. Fordi hvis man gør det, så har man jo brugt tilstandsfunktionskonceptet til ligesom at undgå den her approximation. Så hvis man laver et eller andet, der ligesom stiger i temperatur, så kan man lade det køle bagefter, og så bare måle på det senere. Det er ligesom en mulighed. Hvis man endelig så går ned i sådan, jamen, hvordan regner man så entalpien ud ved alle mulige andre temperaturer, så findes der selvfølgelig en matematisk lov for det, og den hedder Kirchhoffs lov. Og den ser sådan her ud, og der skal man dybest set ind og bruge varmekapaciteten for de stoffer, man arbejder med. Det gør man nok meget sjældent i gymnasiet, og i øvrigt så er der også en pointe om, at sådan, ja, men den her ligning, den er i øvrigt heller ikke helt rigtig, fordi varmekapaciteten i sig selv, den er så også temperaturafhængig, så det er også bare en approximation mere, som er lidt bedre end den approximation, man laver i gymnasiet. Men det skal man nok ikke i gymnasiet, men det er bare en lidt sjov pointe om, hvordan at vi bruger modeller og ligesom opbygger først nogle simple, og så nogle mere komplicerede, og så nogle endnu mere komplicerede. Så lad det være det sidste, og i den næste video, der skal vi snakke om entropi. Og indtil da, så kan man jo drible ind på hjemmesiden og se nogle noter og quizzer og nogle andre videoer. Og mange tak til Novo Nordisk Fonden for at have støttet den her Animo-serie.